Mit navn er Julie Larsen. I dag skal vi høre om udviklingen på Mågevej, Kildemaden og Hyttegårdsvej. Jeg har besøg af hr. Olsen og Todd, og vi skal snakke om udviklingen i de sidste 30 år. Hvordan har jeres huse udviklet jer i de sidste 30 år? Jamen, jeg har fået nye energikilder. Solceller på taget og en vindmølle i baghave. Og hvad med dig, hr. Olsen? Jeg har stadig de gamle oliefyr. Ja. Og hvorfor har du valgt at have oliefyr i stedet for solceller og det nye teknologi? Jeg synes, den nye teknologi er meget dyr. Jeg synes, det er overdrevet. Okay. Vi springer videre til bilerne og vejene. Hvordan har de ændret sig, synes I? Jamen, vejen er jo væk, for nu kan bilerne flyve. Og hvad synes du, hr. Olsen? Jeg synes, det er klamt. Det er kraftedeme for dårligt. Bilerne skal jo køre på vejen. Det er jo det, vi har dem til. Ja, det kan jeg godt se. Hvad med butikkerne? Hvordan har de ændret sig i de sidste 30 år? Jamen, vi har fået et dejligt stort center inden midt i byen. Ja, og der kan vi købe alting jo. Altså. Og hvad synes du, hr. Olsen? Jeg synes stadig, det skulle være de gamle Rema, Fakta og Brugsen. Alle de gamle små butikker. Det var alle kendte hinanden. Ja, så du vil helst have de små, hvor man kender alle sammen og hilser på hinanden inde i butikkerne? Det er rigtigt. Ja, det kan vi godt se. Og hvad så med skolerne? Hvordan har de udviklet sig i de sidste 30 år? Jamen, alt er elektronisk nu. Man har bøger på computeren og sin iPad og ja. Og hvad med dig, hr. Olsen? Hvordan har du det med det? Jeg synes, det er noget skidt. De små børn skal kraftedeme have nogle bøger. Jamen, er det ikke for tungt, de der små skoletasker? Nej. Gammeldags lærerhed. Okay. Hvad med robotterne? Der er jo kommet masser af robotter. Det var der jo ikke førhen. Er det ulemper eller fordel, at vi har fået dem? Det er en stor fordel, for nu kan de komme og hente skrald, og så slipper jeg for det. Yeah. Men det bliver du jo tyk af. Nej, for jeg motionerer dagligt. Okay, hvad med dig, hr. Olsen? Hvad synes du om robotterne? Jeg synes kraftedeme det er dårligt, og jeg har også fået en vom efter det, synes jeg i hvert fald. Jeg synes, det er de gamle skraldemænd, der kommer ud, så man kunne gå ud med skraldespanden. Jamen, hvad med de gamle damer? De har det da dejligt med, at der er nogle robotter, der kan hjælpe dem med at handle ind, og alle ting, så de skal ud og gå så meget. Har du slet ikke med det? Nu må de kraftedeme komme på et plejehjem. Ja, det har vi også forskellige meninger til. Det var alt for nu.